Vi står her med Frederikshavns anden målmand, Lasse Fjordbak. Fjordbak, hvordan tror du kampen bliver i dag? Altså, de ser rimelig gode ud, men jeg går ud fra, at det bliver en stensikker 3-1 sejr. Fordi Christoffer, han er rigtig klar til kampen i dag. Spis mange bananer. Ja. Det lyder lækkert. Hvordan ser I jer selv som et hold her i dag? Jamen, altså, jeg synes vi har et godt hold. Og også hvis vi er godt sammenspillet. Og, jamen, altså, vi har også ude at drikke mange gange sammen og sådan noget. Så. Jeg har nogle få perker, men de kan godt snakke dansk. Ja, vi forstår hinanden, så det er godt nok. Hvordan har I fået dem hjem? Jamen altså, det vi gjorde, det var, at vi startede med at ringe til en bagmand nede i Litauen. Og så fandt vi ud af, at han kunne snakke dansk. Så spurgte jeg, om han ikke havde noget perker og noget nære og noget måske. Så fandt han kun en mulat, desværre. Men de kunne så snakke dansk, så røg de direkte ind på Nordstjerneskolen. Så er de startet, og nu går det fantastisk i 9. klasse. Lasse Fjordbak, tak for interviewet. Først lidt. Ja, vi står så her med Frederikshavns kaptajn, Kasper Larsen. Kasper, hvordan har I nogen strategi her i dag? Jamen, vi har jo snakket sammen om, at vi bare skal gå ud og vinde mod dem derovre. Altså, selvom de er på spiller for OB, så burde vi kunne smadre dem. Hvor meget har I pustet bolde op her i dag? Sådan? De er okay nu. De skal være det bare der, så det er fint. Det er fint. Det var en pæn lang bustur hernede. Er I friske? Har I udhvile i bussen, eller? Ja, vi er klar, som vi skal være. Vi fik lige en masse vand og så lige noget lækkert at spise i busturen, så det er fint, vi er klar. Kasper Larsen, tak for interviewet. Tak selv. Ja, vi prøver lige at finde Frederikshavns manager, Michael Thomsen. Jeg tror, han er inde i omklædningsrummet. Prøv at ligge derinde. Vi har nu fundet Michael Thomsen. Michael! Michael, er du villig til et interview? Ikke nu. Aldrig før kamp. Det ser ud til, at Michael Thomsen, han er ikke lige i stand til interview nu. Vi prøver her efter kampen igen. Han går med noget kejler, jeg ved ikke. Det må vi få at se. Flad ind. Det er ordentligt! I siger, hvordan kom med nogle spørgsmål. Vi står så her med Yasin Ates. Yasin, det var 2 fine mål, du lavede i den her kamp. Ja, det var det sgu. Hvordan synes du selv, det gik? Jeg synes, det gik rigtig godt i første halvleg, men anden halvleg, det gik sgu ikke særlig godt. Det var nogle fine win-take, du lavede i kampen. Hvordan synes du om holdets præsentation? Jeg synes, vi spillede rigtig godt i første halvleg, og anden halvleg, der fik vi jo 2 gule kort, så det gik ikke særlig godt. Nu er I så videre her i turneringen. Ja, det er vi. Det var fint. Tak for interviewet. Andreas Vestergaard live fra Frederikshavn Stadion. Vi vil hurtigt se, om vi kan finde stjernen.